Onsdag den 30. juni er borgmester Marie Stærke og hendes mands bryllupsdag. Vi har i den forbindelse fået en lille snak med borgmesteren på hendes kontor. Marie, nu er det jo 3 år siden, I er blevet gift. Hvordan husker du jeres bryllupsdag? Det var en helt fantastisk dag. Nogle gange ville jeg sådan ønske, at jeg kunne blive gift igen, fordi det var bare så fedt at blive gift og holde bryllup. Og jeg tænker tilbage på den dag med kæmpe stor glæde. Det var stort. Tror du, jeres bryllup var noget helt unikt nu, hvor du er byens borgmester? Det tror jeg egentlig ikke. Fordi at der er så mange mennesker, også ens familie og venner, der er med til at være glade den dag. Og det er jo bare ens egen dag, og det er som kærester og ægtepar, du har den dag. Så nej, jeg tror måske, der var lidt ekstra mennesker nede i kirken, som jeg ikke lige kendte, men ellers tror jeg ikke, vores dag var anderledes. I blev gift, og du har et rigtig godt job. Hvornår er det tid til børn? Ja. Jamen, det er det jo sådan set lige om lidt. Nemlig, at Jesper og jeg er jo rigtig glade for at kunne fortælle, at vi skal være forældre til starten af januar. Alt er i orden. Vi er 3 måneder hen, og ja, det bliver dejligt at blive en familie nu. Jamen, tillykke med det. hvornår går borgmesteren så på barsel? Jamen, jeg regner med at gå simpelthen frem til juleferien. Jeg kan jo aldrig vide, og man kan aldrig vide så sikkert i denne verden, men hvis alt går, som det skal, så regner jeg med at blive frem til, vi går på juleferie. Og når du så træder af som borgmester, hvem er der så, der skal sidde i din stol? Altså, det er jo byrådet, der skal beslutte, men ifølge den konstitueringsaftale, vi har, så er det jo Socialdemokraterne, der har borgmesterposten, og vi vil anbefale, at det er at Thomas Kilgas, der indtræder. Hvad har baglandet sagt? Har du fået informeret folk? Er alle informeret om, at I venter jer? Altså, ja, det er de sådan set. Vi har baglandet i form af partiet og så videre, og den socialdemokratiske gruppe er informeret, og vores familie og venner er informeret, og byrådet selvfølgelig, og nu skal vi sådan set bare glæde os. Kan du glæde dig i disse tider? Ja, det kan jeg godt. Jeg synes jo selvfølgelig, at det at stå over for den kæmpe opgave, det er at skulle lægge det budget, vi skal lægge, det overskygger mange ting. Men det overskygger altså ikke den glæde, det er også at skal se frem til at være mor, som jeg betragter som også et meget stort projekt. Ved I allerede noget, om det skal være en dreng eller en pige? Det ved vi ikke, og vi ved heller ikke endnu, om vi gerne vil vide det. Har du fundet ud af navnene? Der er nogle navne, der er i spil, men jeg vil helst ikke ud med noget, før vi er enige. Det er helt i orden. Tillykke med det. Tusind tak skal du have.